den recorder. Hejsa og velkommen til Café Guiden. I dag befinder vi os på Café 8-tal, som ligger ved 8-tal, som er sådan et sted, hvor der ligger sådan en masse flotte boliger. Som til sammen udgør et 8-tal faktisk, ja. Når man tæller fra luften af. Nå, far, hvad har du fået? Jeg har fået sådan en unghane-terrine. Det er den, vi kan se her, ikke også? Med noget salat. Og noget brød. Det er så meget enkelt. I virkeligheden er det bare en forret, men jeg kan ikke spise ret meget ovenpå frokosten. Så jeg skulle bare have lidt. Og det smager rigtig godt. Det er sådan, altså, som jeg havde forventet, det var sådan friskt og dejligt. Og så er det jo sådan meget lækkert serveret på sådan en skifferplade i stedet for en tallerken og sådan noget. Også, ikke? Hvis det lægger mærke til smøret for eksempel, ikke? Også, man kan bruge, så er det jo altså økologisk smør. Ikke? Også, ikke? Så jo, det er meget fint. Det her. Hvad med prisen og servicen og det, sådan? Altså det her det koster 79 kroner. Ja. Og det er jo ikke så meget man får med, men altså det man får det er lækkert, og til mig er det perfekt. Så en femmer. Det er klart. Yes, Mias. Skal du lige have... Hvad var det du slukkede tørst i der? Flyblomst, økologisk. Ja. Lækkert. Ja, også. Ja. Og hvad har du så fået? En dejlig steak. Australisk bøf med hjemmelavet pomfritter og bernæs sovs og kryddersmør og sådan noget asparges, tror jeg. Ja. Okay. Lad os lige prøve at starte med dem her. Jeg synes måske pomfritterne. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg har fået lige lidt for meget. Og det er langt fra de bedste, jeg har smagt. Det vil jeg sige. Igen vil jeg sige, så ser jeg den der bernæssovs meget hjemmelavet ud. Det er den bestemt også. Den er måske lidt sur i det. Ja, men det er jo nok fordi, at den er lavet på... Arnaud. Hvad er det, hedder? Extragon-hvidvind. Ja. Men den smager godt. Ja. Det gør den. Så er selve steaken. Eller steaken. Steaken. Yes. Skal vi se. Og jeg ved ikke, om I kan se det her på optagelsen, men det er i hvert fald rimelig kraftigt. Så lad os lige prøve at give det en test. Ja. Det ser meget saftigt ud. Er det også møren? Jeg vil sige, det er i hvert fald ikke gennemstegt. Nej, det tror jeg ikke, det er meningen. Men det smager skide godt. Ja, ja. Det gør det. Det er rigtig lækkert. Jeg synes måske dog, man kunne have krydret den et eller andet. Jeg synes, det er som at mangler lige lidt. Ja. Men jeg tror, det er meningen, at du skal bruge det der krydersmør ja. Til at krydre. Ja, ja. Jo, men det er alligevel sådan med det. Jeg synes, det mangler lidt, hvis man skal komme og... Et eller andet krydderi, jeg ved ikke. Bare et eller andet. Okay. Twist måske. Ja. Men jeg synes det er også godt, hvis man gør det med bernæssovsen. Ja. Så har vi de her spars. Det er knop bønner. Bønner, sorry. Det er meget nede. Det er mig, der er forvirret. Det smager skide godt. De falder i din smag. De har også kommet noget pesto på. Ja. Det smager. Det smager. Jo. Vitterligt godt sammen. Det er måske også meningen, at man skal tage en lille bønne til noget kød, så... Ja, for det ikke bliver for usundt. Ja. Samlet set vil jeg sige, at det faktisk er super godt. Jeg synes dog, prisen er lidt høj. Servicen er super god, synes jeg. Stadig er rigtig hyggeligt. Og lidt usædvanligt. Hvad? Og lidt usædvanligt, ikke også, kan man sige. Og så hvis man lige prøver at panorere en gang, så kan man se, altså, der er sådan en, ligesom sådan en stor bar i midten, ikke også, ikke? Og så hvis man kigger herover, der kan man se i køkkenet. Det er sådan lidt specielt. Det er rigtig fedt. Ja. Ja, jeg er sgu lidt tvivl om, hvor meget jeg skal give det, men jeg tror alligevel, jeg giver det en 4, men det er en stor 4. Helt klart, en stor 4. Jeg kunne godt have givet den 5, men jeg synes, det mangler lige nogle detaljer og sådan noget, så det får en stor 4. Okay, yes. Du er en hård mand. Det er jeg. Okay, godt. Vi siger tak.
prøvet det.